Nu tager jeg mine fingre og trykker på nummer 1 felt på agerpladen. Ja, så skal jeg vaske hænder. Og så skal vi have en video, hvor hun vasker hænder. Skal jeg pause? Ja. Nu har jeg vasket hænder, og nu vil jeg så gøre det i felt nummer 2. Hvor nummer 2? Der. Og så vasker jeg selvfølgelig heller igen. Så vil vi pode Rikkes ring på indersiden. Har du kommet det der selv? Ja. Og den kommer på nummer 3. Ja. Pode Louises navle. Den skal så i nummer 4. Uvaskede hænder, du var også vasket hænder. Hvad? Vi har alle sammen vasket jo. Først var det vasket, sidst var det vasket, ikke? Nu er det gjort. Nu skal der tape på, og så skal der bare være god tid i 3 dage i et varmeskab. Vi sætter den i inkubator med 32 grader. Så ses vi om 3 dage, ven. Og vi formoder så, at der vil være vækst i alle rummene. Selvfølgelig mindst i rum 2, hvor at der er blevet vasket hænder og sprittet, inden der blev podet på agerpladen. Her ser vi så agerpladen, efter den har været 3 dage i inkubatoren. Vi kan se, at den har haft rigtig gode grobetingelser, vækstbetingelser, og temperatur, næring og oxygen har været til stede. Vi kan se her, at den uvasket, og der er selvfølgelig nogle bakterier, der har fået lov til at gro. Og her kan du se den ren. Og grunden til, at der stadig er nogle prikker, det er fordi, det ikke er desinficeret, men det er bare blevet vasket. Så derfor kan man ikke fjerne alle sammen 100%. Herover kan I se ringen. Den ligner nogenlunde en blanding mellem uvasket og ren, så det er egentlig ikke så slemt, som vi har regnet med. Heroppe kan vi så se navlepiercingen. Og det overrasker os meget, at den har fået så mange mikroorganismer, da vi ikke havde troet, det ville være så slemt. Men det giver i hvert fald stof til eftertanke om, at man skal vaske den noget mere.